Er der noget bedre end at nyde tilværelsen i sin nymalede stue og samtidig beundre resultatet? Men hvad var prisen for at nå dertil? Nåede du næsten at blive vanvittig undervejs? Det er altid den samme trummerum. Man er nødt til at afdække hele rummet og sætte malertape op langs døre, vinduer og paneler. Og først nu begynder gyseren for alvor. For lige meget hvor omhyggelig du er, drypper der altid maling fra malerrullen eller penslen. For malerjobbet er og bliver noget rod, hvis du ikke lige har det allerbedste værktøj til at udføre arbejdet med. Måske bliver du så irriteret, at du lige prøver en genvej med at sætte malerbakken på stien. Men så er det lige, at katastrofen indtræffer. Malerarbejde har været det samme og det samme i evigheder. Men nu er tiden kommet til at fjerne malurten fra malingen. Nu er tiden inde til at overlade jobbet til det nye PaintRunner Pro-sæt. PaintRunner Pro gør dit malerarbejde hurtigt, renligt og let. Nu kan alderen være at male som en professionel. Du fylder bare PaintRunner Pro med din maling, sætter låget på og går i gang. PaintRunner Pro er bygget op omkring et system af små distributionskanaler, som sætter den i stand til at fordele malingen, som om det var en trykmaskine. Se selv, et helt jævnt lag maling og nærmest helt af sig selv. Den nye avancerede fiberteknologi garanterer dig et perfekt glat resultat hver eneste gang. Lofter og vægge, som før tog timer, kan nu ordnes på bare få minutter. Med PaintRunner Pro kan du male de fleste vægge helt uden at stoppe op undervejs. Du får et perfekt malerresultat hver eneste gang, med garanti. Og så hverken drypper eller stænker PaintRunner Pro. Men hvad så med udskæringer og finish? Hvordan kan man male rundt om afbrydere, stikkontakter, døre og vinduesindfatninger? Her er det, at kantrullen kommer ind i billedet. Bare fyld den med maling, luk låget og mal helt ind til kanten. Overbevisende og helt uden brug af afdækningstape. Og vores avancerede fiberteknologi betyder, at du får en perfekt finish hver gang. PaintRunner Pro og kantrullen er uhyre lettere at rengøre. Bare fyld dem med koldt vand fra hanen, indtil vandet ser rent ud. Til de steder, der er svære at komme til, f.eks. bag radiatorerne, kan du prøve vores nye radiatorpude med det lange håndtag. Nu behøver du ikke længere afmontere radiatoren for at få et flot look. Og med hjørnepuden kan du nå helt ind i hjørnerne. Alle PaintRunner Pro-delene er bygget på den samme avancerede fiberteknologi, som giver en super professionel finish. PaintRunner Pro-sættet består af alt dette. Den fantastiske PaintRunner Pro, en handy aflægningsbakke, kantrullen, en praktisk påfyldningskande, og så selvfølgelig den handy radiatorpude og uundværlige hjørnepude. Så tag en pakke med hele PaintRunner Pro-sættet allerede nu. Den bliver du med garanti super glad for.